Velkommen til Rent Estate. Mit navn er Frank Buch Andersen. Jeg startede vores familieejede ejendomskoncern i 2010. Vores strategi er at være helt tæt på vores kunder i hele vores samarbejde. Fra vi møder kunden første gang og skræddersyr, moderniserer, ombygger det perfekte lejemål til vores lejere, til vores løbende drift, service og administration. Derfor har vi også valgt at have egne erhvervsmæglere, ejendomsadministratorer, håndværkere og viceværter ansat. Vi lever af tilfredse kunder, og derfor er det afgørende for os, at har vi en kunde, der har et problem eller et ønske, at vi er agile og hurtigst muligt kan løse dette til vores kundes tilfredshed. Vi sætter bæredygtighed utroligt højt i alt, hvad vi laver. Af hensyn til miljøet, men også af hensyn til vores lejere, som vi gerne vil tilbyde moderne lejemål med et lavt klimaaftryk. Vores kortsigtede målsætning er en væsentlig reduktion af vores nuværende klimaaftryk. Og vores langsigtede målsætning er helt at kunne tilbyde nuværende som kommende lejere CO2-neutrale lejemål. Rent Estate er en ejendomskoncern med i dag 130.000 kvadratmeter bolig- og erhvervsejendomme, som ligger mellem Køge og Hillerød. Kunne du også godt tænke dig at høre, hvad Rent Estate kan gøre for dig? Så giv os et kald, send os en mail. Det vil glæde os at høre fra dig.